gennem en stemme, som får Ja, det var meget inspirerende. Ja. Der var mange, der snakkede om nabofællesskaber. Sådan uden for grønne nabofællesskaber. Ja. Det synes jeg er ret fedt, at det sådan er et ord, der sådan bliver taget ind. Ja, så det er bare en måde, man arbejder på. At man har fællesskab. Det er det dag 2 eller dag 3 for dig nu her på... Det er faktisk dag 3, fordi jeg var her om onsdagen og satte båden op. Okay. Så at alle var klar til torsdag morgen. Så jeg er sådan godt fyldt, snakket med en masse gode mennesker, fået julegaver om, at en masse mennesker, der gerne vil samarbejde med os, nye borgere, der gerne vil være med i grønne nabofællesskaber rundt omkring, nye kommuner, der gerne vil vide mere om, hvad det er, vi render rundt og laver. Ja. Så fantastisk. Jeg er glad. Jeg er stolt også over alt det, der er sket. Hvor mange år har I været med her? Det er 5. år, vi er med. Okay. Jeg startede jo grønne nabofællesskaber i marts 2020, og det var under corona. Så der i efteråret 2020 var der ikke noget, men så 21, 22, 23, 24 og 25, altså 5 år, har vi været i gang her. Hvad er forskellen på bare i år for sidste år måske? Jamen, det vokser hele tiden. Altså, der kommer flere ting. Der er kommet samtalesaloner, som er et godt nyt greb til at skabe nogle nye måder at mødes på. Så de er rigtig gode til at forny festivalen også fra år til år. At skabe en god ramme for, at vi kan mødes på tværs af Danmark, alle os, der gerne vil noget inden for det grønne. Ja. Hvad med søndag, mandag og tirsdag skal du holde fri? Søndag skal jeg holde fri, og bare slappe af og filosofere lidt. Sidde i min have og kigge på nogle brumpladser.